Hej, velkommen. I dag skal vi fortælle jer lidt om Small to Tall konceptet, som er et spejder har udviklet specielt til de helt små. I dag har vi de her mini expedition bukser, som vi vil vise jer, hvordan man forlænger fra den længde, den har i dag, til at de kan holde til i hvert fald 2 sæsoner. Hernede i benene kan man måske ane, at der er lavet en ekstra stikning, og den har man mulighed for at klippe op, så bukserne varer en sæson længere. Man vender simpelthen bukserne inside out. Hernede er der en syning. Den lille syning er markeret med en anden farve tråd, og den sprætter man op, hvorefter bukserne de vokser med de her 4-5 cm. Og dermed håber vi, at bukserne kan holde 2 sæsoner.